går det ellers godt? Oj, godt. Ja, det gør det. Godt, det er godt. Er du blevet færdig med dit lille slot? Hvad siger du? Er du blevet færdig med dit lille slot? Nej. Det kommer til at tage et halvt år endnu. Du må piske ham klæs lidt mere. Skal jeg ned og lave på min standby der? Nej, ja. Haft god jul? Det har været lidt stressende. Jeg fløjede hele julen, og så var der en diversion i fredag, så jeg blev kaldt på arbejde lørdag. Øv. Ja, så var jeg lidt færdig. Jeg var så heldig, at jeg havde standby for juleaften og første juledag, så jeg fik lov til at holde den hjemme sammen. Så det var dejligt. Det var skønt. Jeg var nødt til at give op, og så måtte Sebastian tage på arbejde for mig i går. Så tog jeg den her vagt for ham i dag. Det var da altid, at de kunne bytte det på den måde. Ej, det var ikke med Sebastians gode vilje. Du kan få alle til at mig. Jeg tror ikke, det var frivilligt. Jeg var nødt til at sige op, eller ikke sige op. Sige fra over for OPS, jeg kunne ikke mere. Vi ses i Billund. Det gør vi til, eller nej? 1:50. Selvfølgelig lige bag ved os.